Nu skal vi snakke lidt om, hvad vi synes, grænser kan, og hvorfor det er blevet populært. Ja. Jeg har i hvert fald hørt mange sige, at de synes, det er meget relaterbart, og meget sådan naturligt, at det føles som at se dem og deres egne venner gå rundt sådan. Altså ikke fordi det er sådan de store dramaer i livet, men det er jo meget sådan hverdags. Og sådan tempoet er langsomt, og det, sådan, det føles meget hverdagsagtigt. Og det tror jeg, der er mange, der kan spejle sig i. Måske også, at det er en blanding af, at der helt sikkert er noget, som er sådan vigtige emner, der bliver taget op og sådan noget. Men det er også, og det er bare sådan et punktum. Men også, at der er noget, der er sådan, åh, ligesom når man ser en sag, hvor man også bare kan chille lidt med det, eller sådan, det er lidt let at tage lidt noget af det, ikke? Hvor det bare er sådan også er rart og sjovt og sådan noget. Så måske også, at det er en af grunden. Jeg føler, at det, man kan se på, at det relaterer, men jeg føler, at vi har nemlig snakket om mange gange, at sådan, mange af de samtaler, der bliver lavet i grænser, også på snakket med virkeligheden, eller sådan, det viser os virkelig sådan en weird side af sådan, okay, så må der jo være et eller andet, der er rigtigt, eller sådan, der sker i virkeligheden også, ikke? Så tror jeg også noget, at det er også bare fordi, at det var også bare en vild god stemning, som Jesper og Jonas er vildt god til at lave. Altså sådan, hele det der sådan, en Jonas Risvig-serie, det er jo sådan, altså sådan, eller jeg føler, det er jo bare sådan gode vibes. Altså. Helt sikkert. Jeg tror også, det er jo sådan klart et univers, man godt gider være til at bringe tid i. Og sådan, jeg har også læst eller andet, nej, jeg kan ikke huske det, et eller andet sted her i hvert fald. Også bare sådan, ja, det er lidt æstetisk, er det virkelig pænt at se på. Det var bare rart.